Det er på sidste minut. Jeg synes, vi skal have sendt ud på en belønnings æresomgang, og så håber jeg, at publikum vil være med til at hylde Frederik Moe Frandsen lige bag af godt på timen. Og så har vi altså den officielle distance for Frederik Moe Frandsen, 48,33278, altså en forbedring af den eksisterende rekord med 10 km. Skal vi give ham endnu en hånd, mine damer? Og så er det netop Levende Lars Eland, som sætter et angreb ind. Og så er det Jens Lav, som også kører for, og lige der lukker hullet op, og så er der igen samlet på tropperne. Og videre med en lille intern kamp på holdet, vi er vidne til. Medløbshesten frem med de fleste cykelryttere. Det kan Berling få til feltet, men det ser ikke ud som om det er en fuld spurt. Så man ved, måske er det en spurt, der han kan sætte ind. Det kan Berling med frem foran Malte Åsgaard Pallesen, Rasmus Barto, Amalie Vinde Olsen, Johan Timon Langballe, Mads Rydiger, og så er det Johan Langballe, der er slået op i banen og forsøger at sætte angreb ind. Rasmus Perser kommer også stærkt ned fra feltet. Jeg tror, det bliver mellem de to, der skal stå. Så er Johan Langballe nu at komme forbi. Det bliver en lignende af Diego, og det bliver sejret til rundt nummer 41, Rasmus Perso. Og så ser det ud, som om vi har rytterne klar på begge sider. Og så prøver vi med startpistolen igen nogle gange. Med Sjølle på røret, Alfonsson. Og så har vi rørende og politiet sat afsted. Så er det ud som om, at vi forsøger at indlede et godt samarbejde for at fange røverne. Røverne her, som kører ud på de sidste to omgange, det er altså Tobias Solstedt, Jens Christian Schmidt og Anton Hermann Nielsen. To omgange tilbage. To omgange for politiet. Den er så altså heller ikke på røvernes forspring, men spørgsmålet er det nok. Og så har vi røverne ud på sidste omgang. Er det Tobias Solstedt, som måske har gjort sit del arbejde, men så længe det er en røver, der kommer først i mål, og så Thank you.
Så får vi røven i mål. Jens Bastian Schmidt, Anton Hermann Nielsen og ikke længere til Tobias Thorstrup, og så skal vi selvfølgelig have røverne til målstregen. Det vi skal være vidne til, det er altså endnu et attentat, endnu et forsøg på at slå en banerekord. Det er altså Amalie Winther Olsen, som vil forsøge at sætte en ny banerekord for 10 km bag Berlin for kvinder. Amalie, hun skal altså køre 10 km. 30 omgange, og hun starter om en omgang. Amalies pølser er ude også af Amalies far, som er en særdeles erfaren pølser fra Odense Sydbane, Carsten Olsen. Så har vi Amalie Jensen i stedet, som er kommet på hjulet af Vestrand, Carsten Olsen. 10 km bag Berning, rekordforsøg. Thank you.
sammen, og det er sådan, at vi er tredje minutter i rekordforsøget. Så det er jo ikke noget med at tælle nuværende rekord, er sat af Signe Lysdalen Hansen, og vi er på 4:58. Ja, nu skal lige få lille. Holder altså omgangsstyrke meget, meget stabilt.
Og så skal vi have klappet Amalie helt i munden til det, der bliver en ny banerekord, 10 minutter og 12 minutter. Et godt stykke under 12 minutter, så er der på lovet. Og tiden for Amalie Vindosen blev 11.34.838, og altså en fornem forbedring af den nuværende rekord. Skal vi lige give hende en hånd? Og selvfølgelig ikke mindst fornem indsats af pæser Carsten Olsen. Så skal vi selvfølgelig lige have mod på en fortjent æresomgang. Mens vi har Amalie og Carsten ude på deres æresomgang, så kan jeg lige nævne, at det næste vi skal se, det er A-klassen, som skal ud i 20 omgangens tempoløb. Og det er jo altså anden afdeling i A-klassens Omnium. Jysk-fynske mesterskaber i Omnium, som afvikles her i aften.
vil gå ud med Lars Løsens nye fanrekord. Og så skal vi altså have af rytter. Og vi har rytterne under starterens kommando. Her kan man altså se, at når man først er kommet op i A-klassen, så forstår man virkelig konceptet bag en død omgang. Og så fik vi løbet en gang. Tempoløs for A-klassen og 20 omgang. Så er der bare to omgang tilbage på frontknappen. Et enkelt point til Mads Andersen. Indplaceret her. Og så er det sidste omgang for Mads Andersen og Niels Lau Lykker Brode. Mads Andersen kører først ud på den sidste omgang og får lige et ekstra point til regnskabet. Og så er det altså spørgsmålet, nej, nu går der taktik i. Og det var heldigt for Ruben Silas Larsen. Fordi så ser det ikke ud som om, at han kan nå at indkassere minus 20 point. Det er klart, at Lukas Rohde padler stille og roligt væk fra Mads Andersen. Og må det ikke, han napper den sidste kurven her. Der står fejl, Niels Lau Lukas Rohde. Og lidt point på kontoen til ham. Og så skal vi altså have få lidt kit og lidt larpist og pist bag i kultiller. Ham der sad ved siden af mig. Ja? Den giver sgu mørk jo. Okay. Han gad ikke at køre herovre, fordi den var så uden. Nej. Men hvis du virkelig er derude, så kan jeg ikke få bort. Det bliver jeg 6 spurter. Og vi mangler altså lige at få så har vi fået rytterne sendt afsted på den døde opgang. Og vi skal altså have samling på tropperne, det er derfor det hedder en død omgang. Vi får en død omgang mere, end vi kan skyde rytterne i gang. Så har vi fået afviklet en død omgang på behørig vis, og så er vi klar til at skyde løbet i gang. 18 omgang pointet på B-klassen, med spurgt hver tredje omgang.
så skulle vi have ringet på første spurt her, hvor der resterer 16 omgange. Og så får vi angrebet på ryg nummer 36, Signe Lysager, der er nummer 31, Rasmus Kjærko går efter, og det går ryg nummer 34, Johan Langballe også. Ind i opsvingende, det er den her side, der er de første overstreger. Og når rytterne krydser målstregen, så resterer der altså bare én omgang, så vi skal have ringet ud på sidste omgang, og dermed naturligvis også den sidste spurt. Og det er altså Caroline Hemsen, som trækker feltet ud på sidste omgang. Vi har haft en suveræne Rasmus Kjærko, Julia Minden er nået med spurgt her, men selv går der rundt ude, og Mette Rikke Olsen forsøger at bøde om Caroline Hemsen. Og ja, Rasmus Kjærko og Mads Rikke får altså lavet et stort hul til de resterende spørgsmål om ligge mellem de to, at sejren i sidste spurgt skal findes. Ja, det er i hvert fald rigtig tæt. Rikke går en rutineret herre, men det ser ud til at hælde lidt terræn her, mens Kjærko her bare brager det ud af. Og vi kan tale sig ganske suveræne vinder af den her bundløb. Næste år, der er blevet Anton Herman Nielsen. Så får vi til Christian Spettersted, Julius Spett. Nikolaj Solspæk. Kasper Solspæk. Og Malte Obesø Forsberg, der så venter rytterne. Det er altså fire omgange lille løb. Og det betyder, at nu her, hvor vi får Tobias Solspæk til, så har han bare tre omgange tilbage. Som I kan se mine damer her, kan vi se ham nede foran, han bruger den officielle fane mod følge forreste rytter. Han lige ompeje, og han kommer her til det her solspil. Men vi ser så Anton Herman Nielsen, han nærmer sig med hastighed lidt bagfra, og så er det også grund af, at vi to lige får samarbejde, og Anton han måske forsøger at køre lige forbi. Det ser ud til Anton, han bare trykker i pedalerne og kører udenom. Så går vi ud på den sidste omgang.
bare en halv omgang tilbage for Anton Hermann Nielsen, som er i front. Han kommer ind i opløbslinget her, så venter der altså det aller sidste. Og mine damer og herrer, skal vi lige finde op. Her var han kærmer sig rådfejlen. Og du er så først om rådfejlen, Anton Hermann Nielsen. Og så får vi lige spændt ind over, og så bliver det tæt på her. Og endnu en Jens Christian Smidt kommer netop forbi Tobias Solbæk. Og også en hånd til Lævrej Solbæk, en hånd til Kasper Solbæk, og en hånd til Malte Positiv Forsberg. Og så har vi først ude af stedet Tobias Solbæk. Og så får vi sendt den næste ude af stedet, Anton Hermann Nielsen. Så er det Jens Christian Smidt afsted, Julius Smidt. Nikolaj Solbæk. Kasper Solbæk. Og Malte Obesø Forsberg, der så venter rytterne. Det er altså fire omgangens lille løb. Og så går vi ud på sidste omgang. Tilbage for Anton Hermann Nielsen, som er i front. Han kommer ind i opløbsringet her, så venter der altså det aller sidste. Og mine damer og herrer, skal vi ikke give en hånd? Her var han nærmest af rådfejren. Han bliver så første om rådfejren, Anton Hermann Nielsen. Og så kommer vi lige ind over, og så bliver det en tæt her. Denne Jens Christian Smidt kommer netop forbi tidstagningen. Så vi sikrer os, at vinderrekorden er korrekt. Og rytterne de er under starterens kommando. Monsieur le coureur, attention. Og naturligvis også foto til to ryttere.
Mine damer og herrer, Amalie Winther Olsen og Pauline Hansen, de nye rekordindehavere i holdsprint på Aarhus Cykelbane. Det er altid en spektakulær beskrivelse af det, vi kalder den længste omgang. Og længste omgang fungerer på den måde, at rytterne er ligesom stedkamp mod til den lange side. Det er DAU, hvor den modificerede reaktioner de bliver sendt afsted nu. Og det, som der sker, der er, at runderne skal stille og roligt bevæge sig frem mod målstregen. De må ikke stå helt stille og klikke ud. Og når der så bliver skudt på klokken, så venter der en spurt over en omgang. Der er forskellige taktikker, man kan vælge at stå lidt i kælder surplads. Som betyder, at man står helt stille på cyklen og balancerer på den måde, men man må også ikke klikke ud, når man heller ikke holder barrieren. Man kan også vælge at køre så tilpas langsomt at time det, men vi ser også rutterne her forrest, de gør det, vi kalder at stå cyklas, som er en velkendt ting inden for banesprint. Så er det fine hold til den flotte teknik, vi ser lige nu. Og vi ser så også de andre ruttere nærmer sig. Skulle der ske det, man er nødt til at stikke ud, så er man altså ude at løbe det. Og det samme bliver ringet med klokken, så starter sidste omgang, altså, så er spørgsmålet, hvornår gør den. Så er det der ene klokken, og det betyder, at vi har en spurt over en omgang. Og det, som der sker, der er, at vi skal stille og roligt bevæge sig frem mod målstregen. De må ikke stå helt stille og tække ud. Og når der så bliver skudt på klokken, så venter der en spurt over en omgang. Der er forskellige taktikker, man kan vælge at stå lidt i kælder surplads, som betyder, at man står helt stille på cyklen og balancerer på den måde, men man må også ikke klikke ud, man kan ikke holde i barrieren. Man kan også vælge at køre så tilpas langsomt at time det, men vi ser så rutterne her forrest, de gør det, vi kender at stå surplads, som er en velkendt ting inden for banesprint. En hånd til den flotte teknik, vi ser lige nu. Og vi ser så også de andre ruttere nærmer sig. Skulle der ske det, man er nødt til at klikke ud, så er man altså ude at løbe. Og det samme bliver ringet med klokken, så starter sidste omgang, altså, og så er spørgsmålet, hvornår gør den. Og det betyder, at vi har en spurt over en omgang. I øjeblikket Nikolaj Solfrik forrest. Kasper Solfrik kan nærme sig. Hvem af de to brødre bliver det? Ja, kan du nævne Solfrik, men han spiller Kasper Solfrik udenvejr efter. Og Jens Patti Schmidt på en tredje plads.
give mig hånden. Mine damer og herrer, Tobias Thornfeldt og Kasper Søvnfeldt. Og til sølv med jer skal I have Nato Lucien Borgberg og Anton Herman Nielsen. Og det er op på podiets andet trin. Altså Malte Borgberg og Anton Nielsen. Også en hånd til Anton og Malte, mine damer og herrer. Og så skal vi have tre ryttere op på øverste trin. Det er Jens Christian Schmidt, det er Nicolaj Solsbæl, og det er Malte Obesyn Forsberg. Til at ned i tårnet. Og vi har en måde kamp til start i aftenens kampe. Jeg har masser til dig. Og endnu mere. Nå, skal jeg lige gemme mig, eller hvad? Nej, jeg forsøger at gemme mig for solen. Nå. Så skal jeg lade være med at rykke mig, jo. Jamen, det er også derfor, du er. Så er det der for det. Det er til at starte på aftens halvud. Du har nogle gode billeder der? Ja, håber jeg.
få en halv. Ja, men det er jo fordi, der er taktik i det. Afgørende for at have den aften Karlud. Men det bliver Karlud, der holder de andre bag sig, og det er også Sidney Kjøver. Der er det aften Karlud. Hedestand Iber Brøde og Rubens Silas Larsen. Men måske ser vi nogen, som ønsker at forsøge sig udefra det, i hvert fald en taktik, som kan sikre en samlet sejr i parløbet. Det er også, at jeg har været til at tænke ud i Tumbo lige nu, og Lasse han har været ganske offentlig i aften, og han fortsætter den stil i Panama 7 her, hvor der er nogle udfordringer forbi, og så bliver der ringende klokken, og det betyder, at vi har skudt det første gang.
med rundt, som er fuldstændig hoplad i aften på Aarhus cykelbane. Han er altså blot i stundrytterne, han kører lige op med linjen, men han må nok se, at han er lidt for tung i forhold til det, der er lige på måde. Så man så også er kendt som en kvinden som Anders, fordi han altid er over det hele, som en kvinden, der kender også ud. Han har syv af Esbjørn Aarhus. Thank you.
er Morten Thiers Larsen og Niels Lau Nyborg Hove fra nummer 1. Jeg tror, nu er han gang. Mine damer og herrer, par nummer 1, par nummer 4 og par nummer 7. En stor hånd. De tre første i aftenens par. Til Lysmøtse mesterskaber, der skal vi have Mads Andersen, Niels Lau Nyborg Hove og Sebastian Juhl til podiet. Og Sebastian Juhl til podiet. Nej, ved du hvad? Det kan han ikke være bekendt. Ja, det gør jeg. Og som alle ved, kan man gerne til mester, så er man noget helt specielt, og det er Mads Andersen i aften. Det er Herning CK-rytteren, der skal være øverst på podiet som Jyskbyens mester i Omnium for A-klassen. Klapsalver til nummer 1, 2 og 3. Lysmøtsmesterskab 2020.